sætter vi en slange ned i hver af de opstandere, hvor der står en flaske. Okay. De skal ikke være for snoet, men der skal være sådan lige lidt afstand på, det her så... Computer after, det må blive sat til med hals. Vi har lavet et ind for sat til at synes lyset. Og så hælder vi frem med en afstand, så kan jeg så sagt med fire ud. Og den skubbe sidder i er det nederste. Lad os, hvis du tager her. Der. Yes. Og så sikrer vi os, at vejerne ikke er snoret. Det er nemmest at tage det nederste. Ja. Yes. Så ved jeg følge. Nemlig. Og bare helt skuffet af. Når ballonen er ved at være blæst op med kold luft, så vil jeg varme med brænderen. Der er det en god idé lige at dækker jeg lidt ind bagved her. Ikke her til morgen. Det er du kan ikke komme tæt nok på, vel? Er der ild nu? Ja, godt. Og husk at sige til, hvis varmen bliver for meget. Det er godt. Du kan jo se, Martin, du har lagt ballonen. Hvordan ved du, at du har lagt den rigtigt? Den kan jo, i princip kan den jo ligge på fire forskellige måder. Ja. Jeg har lagt skubben nedad og hægtet. Hvad hedder det? Ja, så der, hvor skubbet er, sidder de øverste. Det ved jeg, på den her ballon gør, at den kommer til at ligge rigtigt. Ja. Hvorfor skal den ligge rigtigt? Hvad er rigtigt? Jamen altså, den skal ligge sådan, både af hensyn til, hvor toplinen sidder på, og trækket bliver fornuftigt. Hvad hedder det? Jeg vil gerne have min ribline fri, så hurtigt som muligt. Og Nu skal toplinen sidde rigtigt. Hvad er den optimale position på toplinen? Det er, at den sidder nedad, når den ligger. Ja, den skal ligge. Så den ikke trækker modsat. Ja. Ja. Og nu siger du riblinen. Hvad er den bedste måde, riblinen ligger på? Jamen sådan, at den kommer hurtigt fri, når ballonen rejser sig. Den skal ikke ligge i toppen, det brænder jeg med. Men ud af siden. Men det er faktisk...
Ja, bare kom ind med toplinen. Heldig lidt varme. Ja, vi løber altid toplinen, ikke? Ja, ja. Ja, lige se noget. Armin, hun holdt rette, hvis I stiller ud hjem. Ja.
fanden tror du? Kan vi nu stå her? Jamen, det er skidekoldt, jeg vil stå. Jeg skal lige have den her indover. Ja, jeg kvarer mig lige i solen. Vi vil have en plads i solen. Nej, det er... Det er sådan, han sidder. Nej, nej, men han er flink. Skal vi lige... Det er perfekt. Så løfter vi den så højt over og bare med lyden. Det er lige, der er både derhenne. Ja. Jeg kunne lige lave en sidste ting med Martin, og ja, jeg skal lige se, om Martin er nødt til at styre i orden. Ja, og jeg kigger altså ud i fyret. Ja, han slår godt. Ej, hvor godt. Han har meget godt styr på. Ja. Vi laver nogle fingerede landinger. Ja, ja.